Solon, så jeg ikke må at danse. Så gør jeg det bare selv. Ikke bare kig med. Den 64 i Vejle fandte mig til verden jeg kom. 1971 mod Græsted jeg flyttede, bykong jeg blev. For Venstre jeg blev amtsborgmester, formand, statsminister med mere. Partiet afslog dog min retning, så så jeg Birgitte Nyborg. Igennem et tv-kiggeri fik jeg en filosofi. Det er ikke en utopi. Jeg tog en lur, jeg gik en tur. Min tid var ikke forbi. Det er ikke det midterparti. Og nyt vores demokrati. Kom med ny energi. Med mit udbrudte parti havde mere at sige. Politikken var min sti. Her følte jeg mig fri. Skabte min melodi. Blev min harmoni. Flyvende en humlebi. Jeg ved at læse fri. Gennem trænge i. Helt igennem syndfri. Individet vaskeri. Jeg er gennemsigtig. Lars von Græsted. Politik for spæd. Min vækst filosofi. Kan ikke lige holde kæft der med banen? Alle taler om, at Lars drikker. Men ikke om, hvorfor. Altså, jeg drikker mindre og mere end der. Nej, mere end mindre. Eller... Ja, hvor kom jeg fra? Åh, ja. Jeg var i gang med at fortælle om min vej tilbage i dansk politik. Skål! Det er helt som trylleri. Men som terminologi, bare teori. En ny psykologi, en blokseri, en nyt støtteparti. Men som SV's snopperi. Kunne forudsige med telepati. Men der var 10 blom min baby. La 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 la. La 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 la.